Hej alle sammen, jeg hedder Donata. Jeg er personlig træner her i Gym og Fit for You Thisted. Jeg er instruktør på Dance Fitness hold, som kører mandag kl. 18 til 19. Dance Fitness går ud på, at man har det sjovt, man har cardio, man kommer til at have styrketræning. Alle kan være med. Jeg kommer til at lære alle steps i dansen. Man behøver ikke være god til at danse, man behøver ikke have erfaring med dans. Jeg er her for at lære jer det. Vi kommer til at have det så fedt sammen. Woo!